Det her maleri, det hedder et håndtryk, ligesom udstillingen. Og det er naturligvis derfra, vi har hentet titlen, men faktisk også temaet. For grunden til, at det hedder et håndtryk, det er, at der er to kunstnere, der har malet det her. Der er Richard Mortensen, dansk kunstner, der har lavet det her billedrum til den franske kunstner Jean Arps former, eller form er det så her. Vi viser simpelthen dansk og fransk avantgardekunst, og viser, hvordan de her kunstnere mødes om at skabe konkret kunst efter 2. verdenskrig i Danmark og i Frankrig. Ligesom værket her er et håndtryk mellem kunstnere, så er selve udstillingen også et håndtryk mellem museer. Mellem Fyns Kunstmuseums samling af konkret kunst og værker fra Statens Museum for Kunst, som kommer ned her på Fyns Kunstmuseum og mødes. Når nu de her avantgardekunstnere, de mødtes, så mødtes de om et, naturligvis noget, de havde til fælles, et kunstnerisk anlæggende, noget, de ville udforske. Og det var den her konkrete kunst, altså en kunst, der ikke ligner, men er. Og man kan sige, på sin vis ligner den her mælkeflaske af vinter lidt, og på en anden måde gør den det slet ikke, fordi der er ikke nogen umiddelbar sanselighed som at drikke mælk eller en glat flaske. Der er en form for volumen, og der er også pludselig et rumligt eller sådan rytmisk element, der skyder op af de her skiver, der fordeler sig. Så på den måde, så bliver den ligesom sin egen. Det er samtidig også en kunst, som henvender sig til sin samtid og til sin beskuer i samtiden, fordi man kan faktisk godt se den lidt i lyset af en efterkrigstid, hvor man i stigende grad genopbygger en verden. Man opdager nye og udvikler nye teknologier, og hvor man også får en verden, der er lidt mere kompleks politisk og institutionsmæssigt, altså bliver mere abstrakt på mange måder. På samme måde som den her også er abstrakt, og på mange, samme måde som den også er i dialog med en form for sådan meget maskinel teknologi. Så det her med, at fordi man er konkret, eller kunsten er konkret og ikke forestiller noget, så har den ikke noget med noget at gøre, det synes jeg ikke er rigtigt et sted som her. Den tager netop del i en samtid, men måske også en samtid, der er kendetegnet ved at være meget abstrakt, og måske ikke altid i virkeligheden særlig visuel. Og der skal man nok tænke lidt på, hvad er det her for en tid, man er i? Og det er efterkrigstiden og deropad. Det kan lyde enormt seriøst, når man taler om, at kunsten skal være videnskabelig, og den skal udforske, og den skal bidrage til samfundet, men det er ikke kun alvor. Det er også alvor. En kunstner som Ib Geertsen, han havde, var mere farvestrålende end det her. Han lavede for eksempel en cykel til cyklernes dag, som han udsmykkede en helt almindelig cykel. Han malede i de her meget karakteristiske klare farver og også satte nogle af sine abstrakte former på. Og den skulle udstilles på Carlsberg Glyptotek i København, og hans atelier lå i Valby. Og så var det ikke mere fint, end at han steg op på cyklen, og så cyklede han den derind og stillede den. Og det var både meget uhøjtidligt, men det viser faktisk også meget om, hvad det værk handler om. At det var faktisk lavet til cyklernes dag, så det var handlede om konkret at cykle, men også om en kunst, der både træk på og var i et offentligt rum, et rum, hvor beskueren er, og som spiller ind der, hvor man i virkeligheden færdes mere, end man måske, og bruger mere af sin tid, end man gør på kunstmuseet. Når Ib Geertsen, han svinger sig op på sin cykel for at cykle den ind til der, hvor den skal udstilles, så præsenterer han den faktisk i det offentlige rum. Og der ligger jo også en opfordring til, at når han bare kan gøre det, og er så uhøjtidelig, til at vi andre også, kan man sige, svinger os op på cyklen og ser på verden med et frisk blik. Et blik, som den her kunst måske, eller som de her kunstnere, i hvert fald mange af dem, håbede på, at de kunne være med til at skabe og sætte i gang det her nye blik på verden. Det her billede af Ib Geertsen er faktisk et ret tidligt værk. Det var med på Linjen 2's første udstilling i 47. Og det er egentlig ikke, man kan sige, det er meget anderledes end nogle af de andre værker på udstillingen. Men det, der er interessant ved det, de andre værker er meget sådan skarpt geometriske, sådan rene former, sådan klare farver, der ikke er blandet sammen. Hvor det her er meget organisk, og farverne fletter sig ind i hinanden. Og det har også, man kan sige, det forestiller et lille smule i traditionel forstand. Det kan man i hvert fald selv forestille sig, det gør. Men netop fordi det måske forestiller noget og ikke forestiller noget, så leger det netop med formdannelsen i billedet. Og på den måde kan man sige, så ligger der den samme undersøgelse, som der også ligger i mange af de andre værker, også selvom det samlede udseende egentlig er forskelligt. Så er det her allerede på spil. Og det er det også på de samtidige franske kunstnere, og det er her, man ligesom har et sted at mødes
fordi man ligger allerede og vugger i det samme område. Ja, altså så sker der jo det ganske kort efter i Geertsens billede fra før, så sker der faktisk en hel masse. Jean de Vannes, der har lavet det her billede, han kan I se, det er helt, det er nogle helt glatte overflader, det er nogle skarpskårne former, der sådan ligger helt klart på fladen af billedet, der er slet ikke nogen dybde. Og så er der alligevel måske en lille smule, der er ikke nogen dybde, men der er måske noget formspil. Her er ikke nogen figur længere, der står ikke en person et eller andet sted i en eller anden form for verden. Der er faktisk kun billedet selv, og han holder hele tiden balance med de her former, der ikke forestiller noget, som ingen dybde har, ingen skyggelægning har, ikke nogen synlige malepenselstrøg er der faktisk heller ikke her. Det er næsten sådan en lille smule maskinelt, eller han kunne sådan lave det med sprøjtelak. Så der opstår ikke andet end maleriet. Og det er også en undersøgelse af, hvad maleriet kan. Den har et andet resultat end Geertsens lidt tidligere billede, men den har den samme fascination. Men man kan sige, at man har taget et andet sted hen, og man har taget det hen, hvor man faktisk et sted, hvor man faktisk siger, at nu altså taler om det her som konkret kunst, fordi det er kun det, det er. Eller det er præcis det, det er. Nu er det jo ikke sådan, at fordi man står og laver eller maler og så optaget af fladen, at så kan man ikke have konkret skulptur for eksempel. Det kan man jo godt, men man kan sige, at man er optaget af i maleriet for eksempel at undersøge maleriets virkemidler, og i skulpturen også, hvordan måske skulpturen er skulptur på. Og så alligevel låner man faktisk også, eller en kunstner som Robert Jacobsen, låner faktisk også fra maleriet og sit meget nære samarbejde med rigtig mange malere, altså for eksempel Poljakov eller den danske Richard Mortensen. Og det er særligt tydeligt i den her, synes jeg. Fordi hvor for eksempel det første Geertsen-billede, det handler en lille smule om figurdannelse eller formdannelse, eller hvordan billedet sådan bliver til, der trak han faktisk, eller var en lille smule inspireret af sådan forskning i perceptionspsykologi, altså hvordan er det faktisk, man opfatter og danner helheder og afkoder sin omverden, og hvordan er det også i forhold til et billede. Når man undersøger formsproget på den måde, sådan, hvordan billeddannelsen egentlig opstår, eller figurerne gestalter sig, og den form for sådan optik, der er i spil, når man sådan perciperer, det er der sådan forskellige sådan eksempler på, eller klassiske eksempler på, hvordan man har undersøgt det og forholdt sig til. Og en af de måder, man har beskrevet det på, det er faktisk med sådan en terning, man har tegnet, som egentlig er flad, men som virker rummelig, når man kigger på den, men som også samtidig kan man ikke helt afgøre, hvad er forrest, foran og hvad er bagved. Og den sådan en ligner, sådan en Necker-terning, ligner faktisk det her felt rigtig, rigtig meget. Og jeg kan ikke sige, at det er den, sådan en Robert Jacobsen har siddet med, men det er sjovt, at han har den med her, fordi den er faktisk et meget visuelt medie, selv hvis man kigger hernede fra, og så er den næsten som et billede, men kan netop vendes. Så den er et eksempel på, på hvordan man kan have en todimensionel, altså en flad figur, der kan virke rummelig, men her er den faktisk som et regulært rummeligt element. Og grunden til at fremhæve den her næsten dialog med maleriet, eller med den flade kunstfremstilling i det her, det er fordi han faktisk også har indrammet den her skulptur en lille smule her, med sådan en ramme, der kører op. Så når man ser den fra den her side, så er det en form for billedliggørelse, eller et billedrum, for det er også en meget, meget rummelig skulptur, den fortsætter jo ind, og den forskyder sig her, og så sker der for eksempel, der ligger et plan her, men der ligger et andet plan her. Så når man ligesom går rundt om den, og oplever den, så vil der ske forskellige ting. Der er ikke kun en front. Men man kan også samtidig sige, at herfra, der er der en billeddialog. Der er en dialog med det maleri og de malere, som han var sammen med, når han lavede de her skulpturer, som han lavede i Paris i 40'erne og 50'erne, hvor han var tilknyttet Galerie Denise René sammen med Richard Mortensen. Det, der godt kan ske, når man har set billeder af, der er flade og skulpturer, der er rummelige, så kan man sige, at det kan man så ikke komme videre. Eller man siger, har man så ligesom lukket sig om sig selv? Og det er også nogen, der mener det om konkret kunst. Det kan man sagtens. For eksempel så er man, der er rigtig mange, der bliver meget tidligt optaget af bevægelse i kunsten, fordi man kan også lave en konkret bevægelse. Vi bevæger os alle sammen hele tiden, og det er jo vældig konkret og lige til. Og på samme måde kan man faktisk godt lave skulpturer, der bevæger sig. For eksempel mobiler, som man jo selv kan sætte i bevægelse,
eller vinden, hvis de hænger udenfor, kan sætte i bevægelse, eller som simpelthen bare stille og roligt kan dreje. Det er en meget ligetil måde at arbejde med bevægelse, som på alle måder er konkret. Den er præcis det, den er, en bevægelse. Men der er også mange andre måder at gøre det på. Igen er det sådan et tema, man kan udforske, eller et emne, man kan udforske og eksperimentere med. Fordi man kan også for eksempel kaste over en kunstform, som faktisk består af bevægelse, som for eksempel film, som der også er flere af de her kunstnere, der eksperimenterede med. Det er jo naturligt, at billederne bevæger sig, og man kan bevæge kameraet, og at man ser også filmen som bevægelig, fordi man bevæger hele den her filmstrimmel. Og der opstår en optisk effekt. Lige præcis optisk effekt, det kan man også bruge direkte på maleriet, og man kan egentlig vende tilbage til maleriets flade, som Vasarely har gjort det her, men med erfaringer fra moderne medier, for eksempel trykpressen. For her har han faktisk arbejdet med, man kan sige, det der lidt svarer til billedgengivelse i aviser, altså rester. Og så har han skåret lidt igennem dem, skåret noget af de her rester ind imellem, og fremkaldt en optisk effekt, som gør, at det her billede flimrer. Og i virkeligheden så opstår der her, er der en masse firkanter, der ligger herinde. Han slår det sådan lidt an med den her grå firkant heroppe, men så er der faktisk her også en masse firkanter, som ikke rigtig er der, men som alligevel er der, som optisk ligger og flimrer frem i billedet. Og på den måde så virker det, som om man ikke kan fastholde det, som om det hele tiden bevæger sig, og så har man faktisk fået bevægelsen konkret tilbage i det her utroligt, kan man sige, et eller andet sted flade eller meget flade maleri, som jo ikke prøver at være noget, det ikke er. Udstillingen handler jo om konkret kunst, og det er jo not figurativ, altså geometrisk abstrakt kunst, altså ting, der ikke forestiller noget. Men vi har faktisk valgt at inkludere nogle få afstikker i udstillingen, blandt andet de her to værker af Albert Mertz. Og det har vi gjort for også at vise, at det er heller ikke mere firkantet end som så, og der er også i det, man arbejder med, hvordan formsproget agerer, hvad der sker, hvordan man nærmest leger sig frem i en undersøgelse og eksperimenterer med kunsten, og hvad kunsten kan, og hvad den ikke kan, og hvad man gerne vil have den til, så opstår der jo tit noget, som man måske både kan gå med eller ikke gå med. Og der var ikke alle, særligt måske ikke det vand, vi så før, der synes at kunsten skulle forestille noget, og den skulle være flad. Albert Mertz har sådan lidt en andet blik for det, og måske også lidt humor, fordi de her billeder er også, det her billede for eksempel med næsemænd, er jo også helt fladt. Det er jo sådan nogle geometriske former og cirkler, som ovenkøbet gentager sig i et mønster hen over fladen, som ligger helt, ikke har nogen egentlig skyggelægning, eller ikke på nogen måde sådan ligner virkeligheden. Men vi kan jo godt se, at det forestiller noget. Det forestiller jo sådan en masse små ansigter, der kigger herover. Og der går han faktisk ind og bruger, kan man sige, meget af de der konkrete kunstners landvindinger mod sig selv, og siger, hov, de kan jo faktisk også det modsatte af det, I vil. Og det først er helt humoristisk, men det er i virkeligheden også i sig selv en undersøgelse og en påpegning af, at man kan blive ved, og der måske ikke er noget sådan endemål med det her, at det er undersøgelsen og eksperimentet, der er det centrale.